Carter, den er sørme også delt. Det er altså noget af en... det er lige før, at man kunne sige, at det er en resultatliste her efter den første runde, som matcher en konkurrence på en lille hopbakke. Det er flot. Det er rigtig, rigtig flot. Og han sætter telemarklanding på det længste hop i dag. Han blev nummer 2 her på bakken i en indrunde konkurrence i 2014. Dengang, ja, det var identisk i 2012, der tog han sin første top 10 placering nogensinde, også her i Zakopane. Det er en bakke, som ligger ganske godt til ham, selvom han i de sidste par år har haft mere eller mindre svingende resultater. Men 140 meter, en halv meter fra bakkerekorden, og så endda med en sikker telemarklanding. Vi bør se nu karakter på 19,5. Jeg vil ikke turde sætte 20,0, men det gør både den schweiziske og den tyske dommer. En